Niklas, vi vinder 5-3 over Mariehøj. Hvad synes du om kampen? Jeg synes egentlig, vi spiller en god kamp. Vi spiller, som vi har sagt, vi vil, og lægger nogle gode, dybde bolde til både Nissen og Sigurd ude på kanterne. Ja, og Nikolaj er nede på bakken selvfølgelig. Nu har vi jo, det var sidste træningskamp herinde, vi for alvor kom i gang med sæsonen, og det må forvejen den første kamp. Hvad ser vi frem til mod dem? Jeg håber, vi ser frem til en kamp, hvor vi begge hold spiller godt. Nu skal vi spille herude igen, så håber, vi kommer til at spille en god kamp på den her kunstbane, som er bedre end det, vi plejer at træne på i hvert fald. Så håber, vi spiller noget godt fodbold og giver dem kamp til stregen. Niklas, tillykke med sejren, og held og lykke med kampen i år. Jo, tak.